Kender du det, at man har en forventning om, at andre ved, hvordan man har det, og de burde gøre det? Hvorfor kan min chef ikke se, at jeg fuldstændig er herop, måske med arbejdsopgaver, jeg kan ikke rumme det, og der foregår en masse på privatfonden, som gør, at man er maks presset og har endnu sværere ved at få det her overblik og bevare overblikket på arbejdet. Og din kollegaer også, de burde jo kunne vide, at jeg har det dårligt og skidt. Jeg har måske været tidligere nede med stress, eller har sagt, at jeg har været presset. Men fordi man siger det en gang, at jeg er lidt presset lige nu, er det ikke det samme som, at de forstår, hvad er presset? Hvor meget er presset for dig? Fordi for dem kan det være meget presset, være et helt andet level, som i den kontekst, du er i lige nu, for dem ikke betyder, jamen, har du brug for hjælp? Så derfor er det afsindigt vigtigt, at du tager ansvaret hjem. Hvis du har brug for hjælp, hvis der er noget, du ikke kan overskue, eller ikke kan finde ud af, så ræk ud og sæt ord på det. For vi kan ikke forvente, at andre forstår, hvordan du har det indeni. De kan ikke se det på dig, hvor dårligt du har det, hvor svært du har det, og hvad der foregår heroppe. Og ofte så det er jo et mindset-spil, der er på spil, og de har et andet mindset. Så der er jo utrolig vigtigt, at du også får sat dig ned med dig selv. Hvordan har jeg det egentlig talt, og har jeg brug for hjælp? Hvad for en hjælp har jeg brug for at løse den her udfordring, jeg står overfor? Sådan at du kan konkretisere det over for enten din partner, nærmeste familie, eller kollega, eller chef. For det er der, det begynder at blive konkret for dem. Ved at sætte nogle ord på, hvordan du har det, og hvad det er, du har brug for, som du siger, du har brug for. For de ser det fra en helt anden vinkel. Det kan man godt regne med. Nogle er gode til at sætte sig ind i det, men stadigvæk ser de det fra deres egen vinkel. Og det er deres perspektiv, og ikke dit. Så mit råd til dig, hvis du virkelig er presset, det er, husk at række ud og bede om hjælpen. Men vær konkret. Og når du beder om hjælp, så er det også lidt, er det de rigtige, du beder om hjælp hos? Er det nogen, der kan hjælpe dig med det problem, du står i? Og der er det bare ikke nok at tage en god veninde og så læse af på hende. Alt det ikke virker, fordi der kommer ikke noget konstruktivt ud af det. Det man bare gør, det er, at man ofte bare får bekræftelse i det, fordi mange de gør det af god hensigt. Jamen det kan jeg godt forstå. Jamen det er også synd for dig. Men man får ikke næste skridt i det, der hedder, men hvad er mit eget ansvar i det? Hvad skal jeg selv gøre? Hvad er mit ansvar for at komme ud af denne her, eller få løst denne her problemstilling, jeg står i, der udfordrer mig? Og derfor er det vigtigt, at du også er opmærksom, hvem du spørger om hjælp, om de overhovedet kan hjælpe dig. Og er det nogen, der også har været i en lignende situation, så de faktisk kan give dig nogle kompetente råd? For det er jo lidt sådan, at hvis vi spørger om råd hos veninden, der aldrig har prøvet det før, så vil hun give dig sit efter bedste evne. Det bedste råd, hun kan give dig ud fra sin egen overbevisning og sit eget perspektiv på livet. Men det bliver ikke ud fra dit. Så det svarer lidt til, at du gerne vil have et investeringsråd, og så din bedste ven er et postbud, og det er ikke no offense for postbud, men lad os sige en, der ikke har sat sig ind i investering. Så vil postbuddet give dig det bedste råd, som de gætter sig til, men ikke har sat sig ind i, hvordan man investerer. Men du bad om et råd, så får du et råd, fordi det gør man jo så gerne. Men det var bare ikke den rigtige ekspertise at spørge om råd til. Hvis du har spurgt din bedste ven postbud om den bedste rute, eller til at frankere, eller pakke en pakke, der var billigst, eller et eller andet, så vil du faktisk få et værdifuldt råd tilbage. Men spørger du om investeringer, så vil du egentlig få et råd, som ikke rigtig flytter dig og hjælper dig videre. Så husk at være opmærksom på, hvem er det, du går til for at få råd. Så
Så det var min budskab til dig i dag, det er husk at bede om hjælp, men også at være konkret omkring, hvad er det, du har brug for hjælp til, og hvordan kunne det se ud, så du i det mindste også selv lige har overvejet, hvad er det faktisk, der skal til, for at jeg kommer ud af denne her, og hvem kan hjælpe mig. Og så kan du række ud og bedre få de rigtige personer til at hjælpe dig. Ha' en skøn dag. Hej.